Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I dag tænkte jeg, at jeg vil lave en lille special video til jer. Jeg prøver at lave lidt sjov med alle de vlogs, der blev filmet til GG-festivalen. Gonzo Slam Party. Han er min, na na na. Hvem skal jeg så vælge nu? Okay, der gik jeg måske lige lidt for meget ind i det. Og Robin har fødselsdag i dag. Hey Robin, tillykke! I dag er det Robins fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Der er sikkert ingen af jer, der synger med derude. I tænker bare, hold nu kæft, Christian. Fisken, du kan du godt lide, når jeg synger, ikke? Stop! Du er min øjesten. Du er ikke bitte dejlig. Åh, Jens er her. Hey, Liv. Nå, tak fordi du synes, det er fedt, jeg er død. Soda, jeg elsker hans sangvalg. Kan I huske den sidste video, jeg havde med i? Den her gang er det lige så godt. Hvor sat! Hey Benny, jeg fik jo ikke hilst på dig ordentligt før. Mig og Benny, vi har faktisk vores eget kommunikationssprog. Er det vuh? Hvad fuck laver jeg? Awesome Channel mener, at Vilas Rasmussen er overset. Ved du hvad? Jeg tror, der er tusindvis af folk nu, der abonnerer til din kanal. Prøv lige igen. Hej, jeg hedder Vilas Rasmussen. To. Hvad siger du? Er der to af dem? Farvel. Ej, gå ind og tjek hans kanal ud. Han er herlig psykopatisk, som jeg er. Det var i hvert fald alt for denne gang. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, selvom den var lidt kort. Og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like, og eventuelt gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes både positivt og negativt. I er også meget velkommen til at tjekke min tidligere video ud, plus min anden kanal, Aquasi World, der står i outroen og i beskrivelsen. I er også meget velkommen til at følge mig på diverse sociale netværker, der står angivet nede i beskrivelsen. Ha' en fortsat god dag alle sammen. Stop! Det går ind i klunkeværket. Nej, jeg falder! Knækker den ikke vel?